Vi har en broccolicelle med lysrødt DNA i, og i det lysrøde DNA der er der et gen med protein, som vi skal have over i den orange majscelle, der så har sit eget DNA. Vi skal have protein over i majsen, fordi at i Afrika har de for eksempel brug for mere protein, da de er i proteinmangel. For at få genet over i majscellen skal vi bruge et restriktionsenzym, et bakterieplasmid, og så skal vi bruge noget DNA-ligase. Først skal vi gerne have proteingenet ud af DNA-strengen, og det gør vi ved hjælp af noget restriktionsenzym. Vi klipper derfor alle generne ud i de stykker, som de nu er opdelt i. Og restriktionsenzym er egentlig også noget klippeenzym, kan man godt sige. Så skal man have, når vi har klippet alle ud, så skal vi bruge proteingenet. Og det tager vi ud af cellen, og så skubber vi broccolicellen væk. Fordi der har vi nemlig lige, hvad vi skal bruge proteingenet. Vi har et bakterieplasmid, som skal klippes over, fordi at den skal vi bruge til at få proteingenet ind i majscellen. Og så har vi en DNA-markør. Det er den lille blå trekant, der viser, at det er det rigtige gen, plasmidet har optaget. Så har vi proteingenet. Det skal vi have sat ind i plasmidet, og det gør vi ved hjælp af noget DNA-ligase, som egentlig er noget bindingsenzym. Og så sætter vi genet ind i plasmidet. Så har vi egentlig bakterieplasmidet klar til at blive indsat i majscellen, da genet er klistret fast. For at vi kan få bakterieplasmidet ind i majscellen, er vi nødt til at få cellen varmet op, så der opstår nogle små huller i cellemembranen. Så er der mulighed for, at vi kan putte bakterieplasmidet ind igennem et af de små huller, som er opstået. Der er allerede noget DNA inde i majscellen, og så skulle plasmidet med proteingenet gerne blive optaget af majscellens DNA. Så skulle cellen gerne opdele sig og sprede det gode gen ud, og så har vi en majs med meget protein.